gør det samme, så hun kysser dig, Olivia. Hun tager min tår. På det. Det på det. Hun slikker. Er du begyndt at du har kørt og pot? Molly, kan du ikke? Jeg tror, jeg er blevet bedste venner med min hund. Jeg lige vil have den lækker. Hun tager ikke plads til dig. Kan du lige få hende til at kysse på kamera? Kom her. Op. Kys. Må jeg få et kys? Kys. Kys op. Kan du lige få hende til det? Kom. Kan du give mig en mys? Prøv lige igen. Nej, jeg skal ikke. Nej, Rosa. Nu bliver det altså for meget. Kom så. Så mys.